Her der er et billede af fotosyntesen, og der skal jeg så prøve at forklare, hvordan man kan se, at det er en redoxreaktion. Og det gøres ved hjælp af værdien af OT, altså oxidationstallene af fotosyntesen. Og der siger teorien, at to atomer er bundet sammen med en kovalent binding, eller når de er det, så må man tænke sig til, at ved tildelingen af oxidationstallet må de fælles elektroner overføres til det mest elektronnegative atom af de to. Og i vand, der er oxygen den mest elektronnegative af de to atomer, og derfor der får oxygen oxidationstallet, eller værdien minus 2, fordi den kan ligesom optage 2 elektroner. Og H får værdien plus 1. Og det samme det gøres ved CO2, og der er det igen O, der er den mest elektronnegative, som så igen får værdien minus 2. Og det er ud fra den regel, der siger, at hvis oxygen er bundet til et mindre elektronnegativt stof, som både hydrogen og carbon er, så får oxygen oxidationstallet minus 2. Og C kommer så til at få OT-værdien plus 4, og det har jeg fundet frem til ved, at når man beregner det til at sige, at CO2 skal være den, det molekyle har ladningen 0, og så har jeg sagt, at C, det er altså den ubekendte, og O, det bliver så 2, og så gange minus 2 elektroner, og der får jeg det så til, at C får værdien 4. Så ifølge det, der kommer redoxreaktionen så til at se sådan her ud, hvor at O har en O-værdi på 2, og så den afgiver så 2 elektroner, så O-værdien ligesom falder med 2, så den går fra 2, minus 2 til 0. Og carbon, den har en værdi på 4, og optager så de 2 elektroner, som O afgiver, eller som oxygen afgiver. Og der vil jeg så umiddelbart mene, at værdien så stiger fra 4 til 6. Men der er det så, jeg ikke rigtig helt forstår, fordi når jeg så regner det ud på den måde, som jeg har fået at vide, at man skal, så får carbon værdien 0. Og det giver for mig bare ikke rigtig nogen mening, når det så begge, altså når der hverken er en stigning eller faldning i OT-værdien. Så jeg har altså bare valgt at sige, at ud fra det, jeg synes giver mest logisk mening, er, at værdien stiger fra 4 til 6. Og der ud fra det, der er det så oxygen, der bliver oxideret, da den afgiver elektronerne og går fra at være vand til ren oxygen, altså hvor at være vand til ren ilt. Og der bliver carbon reduceret, da det er den, der optager det afgiver elektron fra oxygen. Og så kommer, og det er det så fotosyntesen, hvor man kan se, at carbon ligesom har optaget de hydrogener fra vandet, sådan så at man til sidst danner ren ilt, hvilket er ligesom hele ideen bag fotosyntesen. Og oxidationsmidlet, det er betegnelsen for et stof, der kan optage elektroner fra et andet stof, og på den måde øge det andet grundstof oxidationstrin. Så her der må det vel sige at være carbon, det er den her, der sørger for at optage oxygenens afgivende elektroner, så vandet kan blive omdannet til ilt. Og så skal jeg svare på, om den her reaktion er en redoxreaktion, og nej, det er det ikke, det er en syre-base-reaktion. Da man kan se, at det her er det jo den rimelig kendte stærke base, OH, kan ikke huske, hvad den hedder, som reagerer med den svage syre, eddikesyren, og det bliver så dannet om til en svag base sammen med vand. Så det her, at det er så også det, at vi har lært ved syre-base modulet, hvor at hvis man titrerer en svag syre med en stærk base, der får man et basisalt, og det kan man så se her.